关于什么？我关于什么？Og velkommen til nye passagerer her fra Ringsted. Toget her, det kører ind til Københavns Hovedbanegård, og så kører den direkte ud til Østerport herefter uden stop. Så skal jeg lige minde om, at man skal bære mundbind, og det bliver under hele turen. Så det var ikke til Hovedbanegård.
Det er bare glædeligt, at vi endelig